Jeg hedder Heine, jeg er værkstedsassistent her på Beskyttet Værksted, dagligt tale BV Aars. Det vi kan tilbyde med vores sikker datainstitution, det er, at vi kan sætte brugere ud til rådighed ved kunden, som kan lægge deres aftjente IT-udstyr deri. Og så kommer vi efter behov og afhenter dem og får ryddet op efter os. Og så tager vi dem med tilbage, og så afmonterer vi harddisken og laver en destruktionsrapport over, hvilken harddisk der er deri. Den får kunden så tilbage. Jeg sidder og registrerer harddisken, fordi der ligger fortrolige oplysninger på dem. Og det er sådan, at kommuner og så videre er sikre på, at tingene er destrueret, sådan det kommer ud i offentligheden. Vi forbehandler de her aftjente computere sådan til videre genbrug. Når tingene de kommer herfra, så er det sorteret 100% kobber for sig, kobber med plastik for sig, almindelig stål for sig, rustfri stål for sig, magneter for sig, osv. osv. Så det er fuldstændig til videre behandling. Den ligger herinde. Der er måske en højsketaler til dem, der skal bruge en højsketaler. Hvor vi her på BV Aars, der har vi 30 beskyttede medarbejdere, der kommer ind hver dag, som alle har fået en førtidspension af enten fysisk eller psykisk årsag. Og der er mulighed for at lave skabeloner og noget, hvis man døver med at bruge den ene hånd, eller der er nogle andre ting, man har lidt svært ved, hvis man har en dårlig ryg og så videre og så videre. Sådan, Tove. Jeg hedder Jytte, og jeg kommer her fra Aars. Og der har jeg været her i 13 år. Og det er helt vildt fantastisk. Vi har nogle knaldgode ledere og nogle hammergode arbejdskollegaer herude. Så der vi står normalt over ved pakkebordet deroppe, pakker paneler. Altså hvis det bord derovre, det kunne tale og høre, hvilke ting der er blevet beskrevet derovre. Hvorfor kravler du altid derind, Lise Mette? Skide godt sted at komme herude, og på de betingelser, vi har herude. Og vi er på lige fod alle sammen. Jeg synes bare, det er så dejligt at være herude. Så skiller du lige der nu. Så kan jeg bare det der. Det vigtigste for mig, når jeg er her, det er at være med til at give de beskyttede medarbejdere en jobidentitet, og der er vi livskvalitet.